Jeg skal i dag overrække prisen som Player of the Season for Tonsa og Faxe Kondi. Det er to ungdomsspillere i AaB, der har gjort sig særligt bemærket med gode stats på Tonsa-appen. Nu skal vi ned og overraske dem til træning med den trøje her. Jeg er her i dag for at overrække Tonsa-prisen Player of the Season. Det er to af jeres spillere. Den ene er Mads Hansen, den anden er Mikkel Sørensen. Og begge spillere, der har bidraget med mange mål og assist. Over 10, begge to. Så I må gerne komme herover og få prisen. Værsgo. Værsgo. Ja, I skal bare fortsætte. Det er både mål og assist, og det er vejen frem, så I skal bare give den gas. Mikkel, 14 mål og 14 assist i 14 kampe i efteråret. Rimelig stærk præstation. Hvad vil du selv sige om din sæson i efteråret? Jamen, jeg synes, det gik rimelig godt. Altså, jeg scorede rimelig mange mål, og fik også lavet nogle assist. Hvordan føltes det for dig at vinde den her pris som Player of the Season? Jeg synes, det er rimelig fedt. Jeg havde ikke helt regnet med det. Jeg vidste heller ikke, at jeg skulle vinde, så det er rimelig dejligt. Mads, du har vundet prisen som Player of the Season for dine præstationer i efteråret, hvor du spillede i Gistrup. Hvordan vil du beskrive den halvsæson, du havde der? Det var en rigtig god halvsæson med en hel masse god fodbold, og jeg synes, det gik rigtig godt for os. Og det blev så til 21 mål og 5 assist i 14 kampe. Hvordan føles det at få så gode stats? Det var rigtig fedt. Det gik også rigtig godt for mig, og så herefter så er jeg jo kommet ud til AaB, og det synes jeg er rigtig fedt. Næste hjemmekamp.